springe op på tavlen. Der var altså lige ved at lave en fejl, Carstensen. Tingstedt, der har været skadet på det seneste. Men nu er vi gør igen. Og chancen der, det giver en mulighed, og det er tennissiffre. Det er som en den nye unge mand, der kommer ind. Frederik Carstensen og scorer i sin Superliga-debut. Ja, Silkeborg ved at gentage sidste sæsonsejr over på en dårlig sæsonstart. Så er hans navn selvfølgelig også på bordet nu. Det er der ingen tvivl om, Lunds Thomas.